Diego, oprykning til første division. Hvilken følelse står du med lige nu? Ja, men fuldstændig fantastisk. Det har alle virkelig fortjent. Det har jeg synes, igennem det her siden slutspil har folk virkelig trådt i karakter og vist, at, at der er virkelig nogle balls på det hold her. Jeg synes, vi har vist en ny generation i B95, så nu stikker vi videre. Hvordan generelt har niveauet været i anden division? Du har prøvet lidt og var lidt mere større. Hvordan har det været at spille anden division? Det har været rigtig, rigtig nice. Jeg har virkelig nydt det, og jeg har virkelig nydt at have hjemmebane på Østerbro Stadion. Jeg synes, jeg har virkelig respekt for folk. Man kan mærke, at det er dybe ruller, og det er med stor respekt, at jeg tager del i 93. Så håber, at jeg kan være med til at bidrage til en historie, der virkelig betyder meget for mange, og for mig også nu. Ja, du har lige forlænget din kontrakt. Kan du lige sætte lidt på ord på, hvorfor? Jamen altså, jeg kan sige så meget, at jeg har sagt den sidste fodboldkamp, jeg kommer til at spille det i B93. Jamen med de ord tror jeg bare, vi slutter her. Tillykke med det, Nico. Tak.